hedder Maria, og jeg er med på FMU-lejr i år. I år har vi om Johannes åbenbaring, og den bibeltime, vi lige har hørt, har været virkelig god, synes jeg, fordi den har hængt sammen med noget af det, jeg har læst tidligere i Bibelen. Jeg er gået i gang med at læse Bibelen fra ende til anden og nået til 3. Mosebog, og synes godt, det kan være lidt svært at forstå. Men så noget af det, vi lige har haft om i Johannes åbenbaring, så hænger det bare sammen. Og det er mega fedt at få sådan nogle oplevelser. Hvorfor, Markus, hvorfor er det vigtigt at være sammen til FMU? Det synes jeg, det er vigtigt, fordi man kan samles brødre og søstre i Kristus, hvor man kan dele det, som er vigtigt i livet, med nogen, som er på jævnaldrende med en selv. Så det synes jeg er vigtigt, at man kan dele det med hinanden. Ja, jeg har fået lov til at undervise her på FMU-lejr over Johannes åbenbaring. Og helt kort, så prøver jeg ligesom at få budskabet frem, så man kan sige sådan her, at det kommer til at være hårdt at være kristen. Det skal vi ikke være overrasket over. Men Gud har kontrol, og til sidst der ender det rigtig, rigtig godt. Det er budskabet. Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Ja. Men altså, vi er i gang med at få sat forfang på de her fiskestænger. Ja. Og så skal vi ud og fiske i aften, tænker vi. Måske se, om vi kan fange en tidlig hornfisk, eller en ørred, eller et eller andet. Ja. Ja, det var lige sådan en spontan idé, vi fik. Ja. Så vi lige hente nogle fiskestænger. Ja. Og hvad hvis ikke I fanger noget, så skal I huske at kaste nettet ud til højre i stedet for. Hvad? Så skal I huske at kaste nettet ud til højre, hvis I ikke fanger noget. Ja, det er rigtigt. Så kan det være, det giver noget. Så kaster vi nettet ud til højre, og så venter vi måske en nat, og så er der bid. Så er der bid. Så er der bid, altså. Nu er vi så nået til den sidste, de sidste 2 dele, men de sidste 2 dele er også mindre end den første del. Sådan her i timen før, der dækkede vi over et rimelig stort område af bogen. Og nu går vi så ind til det sidste.